Jeg filmer nu. Okay. Her har vi hjertet, som vil sidde inde i mig. Det er så blevet skåret op her. Fra fabrikken, hvad man siger. Og så har vi her, der har vi skåret lidt ekstra op. Det kan simpelthen, nu kan du se her, så det vil være højre forkammer. Nej, højre hjertekammer. Det er så her, og det er sådan set sammen det lille hul her. Og det blod, der så kommer ud af der, det kommer så ud via den her, som er en lungearterie. Og det går så ud til lungerne. Og det er så afildet blod, der går derud af. Fordi så skal det ud til lungerne og have ild i blodet via diffusion igen. Så hernede, der har vi så venstre hjertekammer. Det har vi også skåret hul til heromfra. Og der, ja, venstre hjertekammer, det pumper så ud af aorta. Du kan se her, at den går videre herop til, og så pumper den ud af aorta her. Og det er så iltet blod. Det har været igennem der. Ja, det har været igennem der. Det kommer så ud her igennem, og så ned til krop og ben. Og så er der nogle forgreninger herop, som går til højre arm, og til hovedet så er nogle til venstre arm. Ja. Ja. Og nu kan jeg lige tage hele kredsløbet ind. Først så kommer der blod til venstre forkammer her. Herfra via en lungearterie. Lungevene kommer fra lungerne. Det er så iltet blod, der kommer derind. Så kommer det her, og det ryger så ned her via den her. Rører det ned her i hvad det hedder, venstre hjertekammer, hvor det så bliver pumpet ud af aorta her til krop og arme og ben og hoved og sådan. Når det så har været rundt i kroppen, så kommer det tilbage igen til hjertet, fordi så skal der have ilt i igen. Og det er blevet brugt, al ilten i blodet er blevet brugt til muskler og sådan. Så kommer det ind her af den her flap. Det er nedre hulvene, vi har her. Og så har vi øvre hulvene heroppe. Så går det ind i højre forkammer, hvilken er den her. Det her, man kan se her. Så går det så videre ned heraf. Kommer ud af her. Ned i højre hjertekammer. Og bliver så pumpet ud her. Af den her... det bliver pumpet ud af den her... Ja, lungearterie. Og det kommer så tilbage til lungerne og bliver iltet igen, og sådan går kredsløbet bare. Yes. Det var vist det hele.